I forrige video lavede et vildmarksbad for ca. 2.000 kroner, og i den her video, der skal vi opgradere det og tilføje noget, vildmarksbadet virkelig mangler. Som I kan regne ud, så skal vi nemlig som det allerførste få tilføjet bobler. Og jeg har fundet ud af, at det faktisk sådan er rimelig peberet. Altså bare sådan en enkelt vandpump koster hurtigt sådan 2.000 kroner. Og når man så også skal have en luftpump, og alle rørene og fittingsene og alle de rigtige ting til det, jamen så løber det hurtigt op i 4, 5 og måske endda 6.000 kroner for bare at få f***ing bobler i ens vildmarksbad. Og de penge gider jeg altså ikke at give for det. Så jeg vil langt hellere bruge pengene på at købe endnu flere tøjklemmer til min workshop, hvor jeg bygger katapulter sammen med deltagere, der tager ud på skoler, hashtag reklame for mig selv, link i bio. Og så kan jeg så bruge de resterende penge på at købe billigere komponenter, der ikke er beregnet til at lave bobler i ens vildmarksbad, men i princippet godt vil kunne bruges, krydser jeg i hvert fald fingre for. Min plan er relativt simpel, men ikke helt ufarlig, fordi man skal altid være påpasselig, når man har med vand og elektronik at gøre, og vide, hvad man laver. Men vi starter her med de her to linsepumper, og to af dem, de koster 640 kroner, og sprøjter altså med stort set lige så meget vand som en spagpump, der er langt dyrere. Ideen er, at de skal være nede i vildmarksbadet i hver side og sprøjte vand igennem nogle rør. Her har vi så et andet system, der skal tilføje luft og bobler til vandet, der så ryger tilbage i vildmarksbadet og ud gennem fire huller. Vandet og boblerne er altså på den måde det, der masserer en og giver et ekstra dejlighedspoint til vildmarksbadet. Så det er altså planen, og det allerførste, vi skal få taklet, det er at lave en prototype på hele systemet, så vi ved, at det rent faktisk virker, inden vi begynder at bore huller i vildmarksbadet. Så det er det allerførste, vi skal komme i gang med nu. Det er et virkelig komisk setup, jeg har kørende. Okay, det sker noget. Okay, det ser altså faktisk lidt lovende ud, det her. Det jeg er spændt på, det er, at snart jeg tænder vandpumpen. Fuck, man kan ikke se mig. Snart jeg tænder vandpumpen, så tror jeg måske, at den her ventil, den slet ikke vil åben, fordi trykket på siden med vandet simpelthen er så stort. Sådan så, at det slet ikke kommer noget luft til. Fordi at luften den ikke er stærk nok til at presse den anden vej igennem ventilen. Det er lidt det, jeg er bekymret for, det tror jeg. Men jeg håber, at jeg bliver overrasket og tager fejl. Så lad os prøve. Yes. Det er god power på, faktisk. Okay. Og så håber jeg, at når jeg tænder for luften, at det sker noget. Okay, nu prøver jeg lige noget. Jeg tror nemlig, hvis jeg åbner en af dem her, så kan det godt komme luft ud. Fordi så er det ikke lige så stort et tryk derinde. Hvad hvis jeg åbner begge? Ja, det sker ikke. Det sker ikke en skid. Pis. Vi skal altså finde noget, der er langt stærkere end den her bladblæser. Jeg føler lidt, man kan sammenligne den her bladblæser med sådan en racerbil. Det er ikke lige den, man propper en tung trailer på og trækker. Og så kan man så have en traktor med samme heste, men den har bare et helt andet moment, og den kan bare trække det. Det er det, vi skal få fat på. Det her, det er en racerbil, vi har lige nu. Vi skal få fat i en fucking traktor, hvis det giver mening overhovedet. Jeg ved ikke, om en støvsuger er traktor nok. Jeg har fundet en støvsuger på Gul og Gratis. Den vil jeg lave om til en puster. Og så vil jeg bare prøve at se, om det virker. Jeg prøver bare lige at ringe til ham nu. Han bor i Haderslev. Goddag, Carl. Jeg kan se, at du har en askestøvsuger til salg. Ja, det er rigtigt. Vil det være muligt? Måske allerede at kunne hente den her i aften. Så fik jeg en støvsuger. Og den skal vi lave om til en puster. Men nogle af jer tænker måske lidt. Altså, Johannes, dit katapult-workshop afholdende menneske, hashtag reklame for dig selv, link i bio. Hvorfor købte du ikke bare en støvsuger, som har en indbygget pustefunktion? Og ja, det er rigtigt.
Jeg afholder workshops på skoler, bygger katapulter med eleverne, der kan skyde så langt som overhovedet muligt, og kunne ikke rigtig finde den støvsuger, jeg var ude efter nogen steder. Så for at få det luftsystem til forhåbentlig at virke en gang for alle, så lavede jeg bare min egen puster ud af støvsugeren og gjorde alt det her i stedet. Shit, den virker. Den puster godt nok luft rimelig voldsomt. Så spørgsmålet bare, om det er med et højt nok tryk til at kunne trykke ventilen indad. Fordi hvis trykket ikke er højt nok, så kommer det ingen bobler i vildmarksbadet. Jeg tænker lidt, at jeg bare skal få det overstået. Prøve at teste nu her med det samme. Og så håber jeg, at jeg kan gå i seng med en dejlig fornemmelse i maven, at det freaking virker. Håber det virker. Moment of truth. Det virkede ikke. Jeg ved ikke helt, om jeg så rigtigt. Overfladen af det her MDF, det var som om, at det boblede. Som om det kom luft ud igennem. Og det gjorde det også. Jeg fatter stadig ikke helt, at MDF seriøst er så utæt, at det kan lade sig gøre. Så derfor vådrumsikrede jeg pusteren indvendigt i et forsøg på at gøre den mere lufttæt. Borede større huller i nippelmufferne for enden og testede, om det virkede igen dagen efter. Fedt. Så kommer der også bobler ud nu, mand. Endelig. Ja, tak. Så virker det eddermame, mand. Endelig. Jeg gjorde bare hullet større, så det ikke var et lige så stort tryk inde i røret, hvor vandet var. Ja, tak. Det fungerer. Nu virker det, jeg ved. Det kommer til at lykkes, det her. Og så skal jeg bare lave prototypen om til den originale del, der skal være en del af vildmarksbadet. Så vi skal få den tømt fuldstændig for vand, og så skal vi ellers bare komme i gang med at få lavet de her bobler og de her jets i selve vildmarksbadet. Ja. Fedt. Det passer, og det betyder, at vi skal få silikone i nu, sådan så det bliver helt vandtæt. Okay, det bliver rigtig, rigtig spændende det her. Nu har jeg hældt vand i. Det eneste, der mangler, det er bare lige at hugge batteriet op. Og så se, om det virker. Og se, om det hele det holder tæt. Og om luften bliver blandet med vandet. Eller vandet bliver blandet med luften. Det kommer lidt an på, hvilket perspektiv man lige vælger at se det fra. Min kontakt, det er simpelthen de her smarte tøjklemmer. Så kan jeg bare hive dem op, hvis jeg skal slukke. Det er pisse smart. Men man kan faktisk også lave katapulter med sådan nogle tøjklemmer. Vidste I det? Jeg tager faktisk ud på skoler og laver katapulter med eleverne. Du ved, hvis I ikke lige vidste det i forvejen, fordi jeg ikke har nævnt det i den her video på et tidligere tidspunkt. Så husk at vise jeres lærer min hjemmeside og jeres forældre min hjemmeside, så de kan fortælle jeres lærer om det. Og så jeg kan komme ud på jeres skole og lave de her events. Og så vi kan bygge sammen. Men lad os se, om det her virker. Ja, man! Sådan! Ja. Så spørgsmålet, kommer der luft ud, når jeg tænder for det? Ja. Fuck, jeg fik en chok, mand. Hold kæft, det bliver afslappende.
når man bare totalt chiller, og det er bare stille og roligt, og larmer ikke specielt meget. Den her, den falder af. Jeg skal lige have et spænde på hånden om det også. Hvis det ikke sådan er rimelig obvious, så vil det måske være bedre bare at købe de rigtige ting. I stedet for det her. Sådan i gang med at blive fyldt op, men vi mangler altså stadigvæk en allersidste opgradering. Og det er at proppe en rest på, sådan, så vi kan grille imens. Pisse smart. Prøv lige at se, hvor godt det her passer. Nej, to sig. Jeg prøver lige. Prøv at se, hvor godt det her passer. Sådan. Wow. Fedt, mand. Efter den allersidste og yderst smarte opgradering, så fortalte jeg lidt om, hvordan jeg har sikret mig selv, så jeg ikke får strøm og dør. Derfor så vil jeg altså virkelig opfordre jer til at lave jeres egen research, hvis I laver noget lignende. Fordi vand og elektricitet er altså ikke til at spøge med, og der skal man virkelig vide, hvad man laver. Men tilbage til Vildmarksbadet, så er det fyldt helt op med vand, der er blevet varmet op. Og tiden er inde til at få det testet og se, om det hele virker. Så prøver vi. Væk med dig. Okay, spændende. Jeg starter med at tænde den her. Det larmer lidt. Ah, det er dejligt. Ja, det fungerer sgu da. Jeg kan godt mærke, at det ser. Det kan nok ikke høre en skid, man. Jeg prøver lige, så det kun er bobler nu. Vi hiver lidt den her op. Det virker! Det er faktisk meget dejligere. Okay, det fungerer faktisk ret godt, det her. Oh shit. Det fungerer faktisk rimelig godt. Det er virkelig mange døde fluer i. Jeg tænker lidt, er det fluer, der kommer op igennem støvsugeren? Og så ned i vandet. Det er fascinerende. Jeg burde have et luftfilter på, så. Jeg vil lige prøve kun med jets nu. Så det kun er vand på dem. Og hvis nogen af jer tænker, okay, strøm og elektronik, det er sgu da ikke en god kombi. Men det her, det er kun 12 volt. Det er ikke farligt. Au, satan! Shit, man. Der skoldt jeg mig lige nu. Det er faktisk meget dejligt. Bare kun med dem også. Man kan sådan lige bytte mellem bobler og vand. Altså, man kan sådan lige vælge, hvor de skal massere. Det er faktisk meget dejligt. Og en rimelig fed feature, det er den implementerede grill. Totalt godt implementeret. Jeg fandt bare ud af, at den passede. Åbenbart. Og pisse heldigt. Så vi skal grille nogle pølser nu. Oh, fuck shit. Er det her bare smart eller hvad? Hold kæft, mand. Det var rigeligt varmt. Lige før det er for varmt. 41 grader, mand. Det skal man ikke være i alt for længe. Fuck, mand. De har fået for meget. Ej, shit. Eller nej. Det er perfekt. Det er totalt perfekt, den her net. Ej, det skete ikke, det der. Sådan. Au, de er varme. Det virker sgu da meget godt, det her. Det eneste, der lige er, det er, at så snart jeg tænder de her pumper for at få vand ud, så kommer det ikke super meget luft ud. Sådan så den effekt er ikke sådan helt lige så voldsom. Sådan så det er nærmest bedre bare at køre enten kun jets eller kun bobler. Så har man sådan to ting at skifte imellem. Og hvis nogen af jer tænker, at I vil bygge sådan her vildmarksbad, så lad være. Jeg tror virkelig ikke, det er sådan, at man plejer at gøre det. Men det virker i hvert fald indtil nu. Hvor lang tid det holder, det ved jeg så ikke. Jeg tror ikke, det holder super lang tid, eller specielt mange år. Men det har været et mega sjovt projekt, og også sjovt at lære de ting og blive lidt bedre til VVS-arbejde. Der er måske nogle gavede VVS-folk, der griner lidt af det, jeg har lavet, men det fungerer, og det holder tæt. Okay. Men udover det, så var det alt for den her video, så husk at abonnere, hvis du ikke allerede har gjort det. Og giv den her video et like, hvis du kunne lide den. Og til allersidst, så selvfølgelig også tak til mine trofaste medlemmer. I må have det dejligt. Møgner. Og husk også at tjekke min katapult-workshop ud.